Vi er jo gået hernede i kalbruddet sammen med Bertil. Og hvorfor er vi det? Det er vi jo simpelthen fordi, at jeg vil godt ud og vise ham nogle andre ting. Nu er det jo ikke fordi, at mor og far skal gå i kalbrud med ham og alle de her ting. Det er ikke det. Jeg vil egentlig bare vise ham, fordi han har faktisk nogle rigtig, rigtig gode sider. Jeg kan jo mærke og smage på ham, at alene det, vi har taget bilen, kørt ned i kalbruddet, så skal man gå ned. Og sådan. Der, vi skal faktisk gå 400-500 meter for at komme herned af sådan langs grænt og alt muligt andet. Og der har jeg egentlig bedt ham om at gå pænt. Det kan jeg godt vise jer på en anden video om, hvordan jeg gør, og har lært ham at gå pænt. Fordi nu har han fået friheden. Nu får han den her, du kan tulle rundt, du kan gøre. Vi mødte en familie, tre voksne og et par børn på vej ned. Ikke noget. Han siger ikke noget til nogen. Det er bare, jeg skal gå pænt og ordentligt sammen med Henrik, og så er det det. Og så vil jeg jo gerne, at han egentlig kommer. Jeg vil faktisk gerne ud på det her glatis herude sammen med ham. Fordi det er Bambi på glatis, og det skal vi nok komme. Så kommer vi herud, så laver vi lidt sjov og lidt mærkelig undergrund for ham, ikke? Det er sådan noget mærkeligt noget at stå på. Men det er for at give ham, for han kommer ud af de her dårlige energier, at alting det handler om kæft, trit og retning, og stå og sidde og dække, og hvad fanden ved jeg, ikke? Det handler hele livet jo ikke om. Nu sidder han fast i den der snor. Så går det lige. Nå. Hele livet handler jo ikke kun om sidde, stå og dække og gå pænt. Det handler jo også om at komme ud og være hund og bruge næsen. Og håndtere, at der er mennesker, der går faktisk nogle mennesker derhen, og der var også, vi mødte også en anden børnefamilie herhen, to børn og med deres mor og far, som lidt efter fossiler. Det kan man så i øvrigt hernede, sådan nogle hajer og hajtænder og alt muligt andet, ikke? Men prøv lige at gå med, så tager jeg ham med herud, så ser vi, hvad han siger til det. Kom, dreng. Og man skal altså ikke, det er ikke fordi, der er dybt, men det er frostvejr, så snoren sidder også lidt fast i stenene. Så det skal jeg lige have flyttet lidt her. Sådan. Det er sådan en lille bitte sten der. Tænk en gang, at den kan sidde fast over det hele. Kom, dreng. Nødt til at gå herover, hvor der ikke er så dybt. Og den kan næsten ikke bære. Ja, sådan. Sådan. Kan du mærke det, skat? Kan du mærke det, dreng? Ja. Se. Og så kan vi også lige lave hul. Se. Så kom der vand. Og hvad så? Hvad er det, skat? Ja, hvad er det, dreng? Og drikker vi lidt af vandet. Det kan man altså godt. Det er almindelig ferskvand. Men for mig, der handler det om, at det er, at han har fået sådan en 10 meter lang line på her. Og så for mig, der handler det om, at han egentlig følger med mig. Altså, jeg ikke skal gå og kalde på ham hele tiden. Men at han egentlig får noget frihed til at være hund og til at være Bertil. Og når han kommer hen en gang imellem, som der, så giver han der bare lige en godbid. Fordi så kan det betale sig at komme hen. Prøv at høre, det er jordens fedeste indkald. Og egentlig gør det på den måde, uden at sige noget som helst. Nu kan vi prøve at gå over på den anden side herovre. Og han bare følger med, ikke? Det er altså svært, når det hænger fast i de der snore. Se, nu går han ud på isen, se. Er det ikke fedt? Der er måske 30 cm der. Det er jo fedt, at han gør det. Kan I ikke se det? Det ser da sjovt ud, ikke? Ja, hvad er det, skat? Ja, der er lidt Bambi over den der alligevel, hva? Hvad mener du? Bertil, værsgo, dreng. Altså, det var sjovt, skat. Jeg kan desværre ikke gå med dig den vej, ellers så ville jeg gerne. Men jeg er for tung, tror jeg. Men jeg kan prøve at gå på stenene, for at komme over på den anden side. For der er en lille sø over. Og den er ikke dyb. Og så vil jeg lige gå herover. Skal vi gå herover, skat? Kom. Ja, du kan gå dernede. Kom, skat. Ah, sådan der. Så kom jeg sgu herover. Nu er det spørgsmål, om kameraet kan komme med. Det kan det nok ikke. Nu er det spørgsmål, om jeg har giftet mig med en klattertøs. Det får vi jo se. Ej, de sten her, skat. Så det her, det handler altså om, at der Bertil bare skal have lov at være hund. Og bare følge med. Bare være der. Jeg skal ikke gå og bære til ham hele tiden og lave indkald. Når han selv kommer hen, så får han simpelthen bare for selv at gøre det. Og der vil jeg gerne hen. Ej, her kan jeg være lidt. Men så skal den knækker noget i. Hvad så, dreng? Hvad så, dreng? Whoop, der gik jeg igennem. Sådan der. Det skal du ikke drikke. Kom. Det skal du ikke drikke. Det er simpelthen for kalket, når ikke det er så dybt.
Så prøv at læringen af det her, det er, og så kan I sige, at der er ikke mennesker. Hvis I bare kigger derover, så går der rent faktisk 2 mennesker herover bagved. Og der kommer også hele tiden mennesker herned, og han ser dem, håndterer sig, altså håndterer det og siger, at det er bare mennesker, de er der bare. Og det er det. Og så skal han jo ikke lave de her udfald og sige, som han gjorde. Fordi nu har han også travlt med alt muligt andet. Når vi går og laver sit stå og dæk og gå pænt og alt muligt andet. Hvad så, dreng? Her forventer han jo, kan I se, at han lige får en god viden. Når vi går og laver det, så holder vi fokus på det. Og hele vores tankesæt handler kun om, at du skal gøre det rigtigt, du skal gøre det rigtigt, du skal gøre det rigtigt. Men det rigtige, vi vil have, han også kan gøre, det er jo også det her, at han... Bertil, det skal du ikke drikke. Kom her. Grunden til, at han ikke skal drikke det, det er jo, fordi det er ikke særlig dybt, og det vil sige, at der er meget kalk. Det er, han var det dybt, så der var ikke kalk. Ja, der er kalk, men det ligger længere nede på bunden. Nu kommer der 2 mennesker op her. Kan I prøve at se? Han har faktisk set dem. Han så dem lige før. Nu kan vi lige gå herhen. Vi kan se, nu står han. Og så ser han menneskerne der. Og han får egentlig lov. Han har stadigvæk sine 10 meter på. Jeg hiver ham ikke i snoren. Gør ingenting. Han skal egentlig bare have lov at se de her mennesker, som der er deroppe. Og jeg går hen til fotografen og er her i nærheden af fotografen. Og så kan I se, hvad Bertil gør. Det var godt. Lige snart han kommer hen, så klikker jeg ham. Og så giver jeg ham en godbid. Og ikke noget med at blive nervøs. Ikke noget med at hive snoren. Ikke noget med at være stram. Det handler simpelthen om, at det er, at Bertil skal have lov at se, hvad er det, der sker med de her 2 mennesker, der bare kommer gående forbi. Og han kigger, han er nysgerrig, og han siger, nå, men det er jo ikke noget. Det er jo ingenting. De er der jo bare. Ja, det er de. Og den læring, som han får her omkring det her, bare se dem, sådan det her. Og kom tilbage til mig, så får han den. Så du skal altså ikke kalde ham tilbage der. Prøv at se, han skal selv have lov at stå og scanne derude. Se menneskerne. Selv vælge at sige, nå, men ved du hvad, jeg har egentlig set nok nu. Nu kommer jeg tilbage. Har du jo ikke lige en godbid? Det lover jeg, der har. Og det er der i læringen, den ligger. Og den frihed kan godt være svært for os at turde give hunden, når vi ved, hvad den også er i stand til. Men når vi først har arbejdet med nogle ting, og hunden får, hey, det kan betale sig at være i nærheden af dig, det kan betale sig at gå pænt med dig, du passer på mig, og alle de her ting, som vi også har trænet, jamen så siger han, ved du hvad, nå, det er bare 2 mennesker, de kommer ikke hen og angriber os, de gør ikke noget, ved du hvad, jeg går sgu lige hen til onkel Henrik, og så er vi der. Og så siger vi, skal vi gå ud på det dybe vand? Og så kan I andre hygge lidt imens, fordi det her, det handler også om, at der skal lejes nogle ting ind i. Så god fornøjelse til jer andre. Så prøver jeg at se, om jeg kan få fuld knald på ham. Er du klar? Er du klar, skat? Ja. Ja, kom. Ja, kom. Kom. Ja. Ja. Wow. Kom så. Ja. Oh, fuck. Fuck, det er dårligt. Jeg ryger igennem, skat. Det er ikke så godt. Kom.